Kære gæster, kære frivillige. I dag slår Humlemagasinet endnu en gang dørene op til en ny sæson. Og sædvanen tro er der blevet arbejdet hårdt, både inde og ude af de mange frivillige, med Peter og Ole som de faste og stabile anfører. Tak til jer alle for jeres store indsats. Årets udstilling, Frederik den 7. og Grevinde Danner, er lavet for at markere 170-året for grundlovens vedtagelse, der fandt sted den 5. juni 1849 under Frederik den 7.s regeringstid. I den forbindelse så vil jeg gerne byde særligt velkommen til dig, Brisa Schall Holberg, der har lovet at åbne udstillingen og fortælle om de historiske relationer mellem Frederik den 7. og Hagenskov Gods, som har været i din families eje siden 1954. Vi er meget glade for, at du har sagt ja til at være her i dag og klippe snoren. Som altid ved åbning af en ny udstilling afsynges "I Danmark er jeg født". Jeg vil også gerne byde rigtig hjertelig velkommen alle sammen, og tak til Brisa Schall Holberg, fordi du var sød og ville komme her og åbne vores nye udstilling om Frederik den 7. og Grevinde Danner. Og Else Marie har jo fortalt, at det skyldes jo, at vi laver den her udstilling på grund af 170 år siden, vi fik den danske grundlov underskrevet af Frederik den 7. Og ved I, hvorfor det blev den 5. juni? Det skyldtes jo, at Grevinde Danner havde jo en søn med Berling, og den her søn var lige nøjagtigt født den 5. juni, og så synes Grevinden, det ville da være dejligt, hvis der altid blev flaget på hendes søns fødselsdag. Så derfor valgte man 5. juni, og det skulle være ganske korrekt. Hvert år så finder vi jo et eller andet årstal frem, og så fandt jeg ud af, hov, 1849, 2019, det er jo lige 170 år, og hvad skete der da? Der fik vi vores grundlov, så det skulle da fejres. Og så er det jo det, at Frederik den 7. og Grevinde Danner er jo to fantastisk spændende personligheder. Og man må jo sige, at en konge, der er så modig, at han går hen og gifter sig med en borgerlig en pige, som var født uden for ægteskab for det første, og meget fattig, og som stiger op gennem tiderne, at han gifter sig med hende. Det var jo normalt, at alle konger dengang havde elskerinder, både til højre og venstre, og hvad de nu kunne finde. Men at gifte sig med en, selv ude i hele Europa, der var man rystet over, at man havde en konge, der giftede sig med sin elskerinde. Og selveste Bismarck, han kom til København, han skulle altså se, hvad det var for en familie. Og han var jo lidt forundret, og da han fik samtale med Frederik, så blev han endnu mere forundret, fordi Frederik, han var jo lystløgner. Og det er jo ikke så smart. Så han fortalte jo pludselig Bismarck, ja, min finger, den mangler jeg jo det yderste på tommelfingeren, og det skete jo desværre i slaget ved Waterloo. Og der mistede jeg jo den. Men Bismarck kunne jo hurtigt regne ud, at på det tidspunkt var Frederik 7 år. Så han kunne fortælle de frygteligste røverhistorier. Men udover det, så havde han jo en trist barndom. Fordi hans far, Christian 8., han var stadigvæk kun kronprins dengang, havde jo giftet sig med sin kusine nede fra Mecklenburg-Schwerin og Charlotte Frederikke. Og hun var varmblodig, kan I tro. Det endte jo sørge med, at hun forførte den her unge prins fra Danmark. Og der kom der noget ud af. Et lille pigebarn. Det blev født på slottet i Plön og blev bortgivet til en familie i Åbenrå, og det var jomfru Fanny, som jo blev en spændende personlighed for Åbenrå. Men efter den her fødsel, så kunne parret endelig forlove sig, og så var der jo bryllup, og så boede de også en tid i Plön, og
Se, der er jo noget lokalt, som altid er så spændende, når man finder ud af det. Det var nemlig, at Charlotte ville gerne have en stuepige, og nu var hun nemlig gravid igen, og desværre fik hun et dødfødt barn. Men den her pige, hun hed Christiane Rejersen, og tænk sig, hun kom 3 kilometer herfra, fra Fjeldsted, hvor hendes far var urmager. Hun var ansat på Vedelsborg hos Grev Vedel, og han havde anbefalet prinseparet nede i Pløen, at her var der altså en sød pige, som virkelig duede til noget, så hun rejser ned og bliver ung pige på slottet i Pløen. Og så bliver Charlotte gravid igen. Og så vender man til København og flytter ind på Amalienborg, og der føder hun lille Frederik. Og så var Christiane der, og hun blev som en mor for ham de næste 7 år. Der sker nemlig det, at Charlotte, hun var stadigvæk varmblodig, og hun kunne godt lide at synge, og derfor så tog hun timer hos den berømte franske sanglærer Dupuis, som var ankommet til Det Kongelige Teater, og han havde stor succes med mange store, flotte roller, men han havde også succes hos Charlotte, og det var jo ikke så godt, for det fandt kongen jo hurtigt ud af, at han måtte godt, men hans kone måtte sørme ikke, og så blev der en skilsmisse ud af det, og hun blev forvist til Horsens, og der kunne hun så sidde over og mundre sig i rigtig mange år. Til sidst fik hun dog lov at rejse til Rom, og der boede hun nede de sidste år, og der døde hun nede. Men det var jo sørgeligt for lille Frederik at miste sin mor som 1-årig. Så derfor var Christiane virkelig hende, der tog sig af ham. Hun havde en god interesse, hun kunne godt lide arkæologi, så det var hende, der sådan set gav ham interessen for det der med at grave i gamle gravhøje og sådan noget. Så vi er jo da stolte over, at vi har en lokal, som har hjulpet lille Frederik de første 7 år. Han var altså en vanskelig fyr, fordi han gad ikke rigtig sådan det der med at læse, og han var et problembarn. Men på et tidspunkt så tænkte man, da han var blevet en ung mand, nu måtte han da hellere blive lidt klogere, så han kunne da passende tage en tur til Schweiz og få en uddannelse dernede. Og der han havde selvfølgelig nogle hofembedsmænd med, og der var nemlig sket det, han var lige blevet forlovet forinden med Frederik den 6. yngste datter Vilhelmine. Frederik den 6. han var jo smart. Han havde jo ingen sønner, og det var jo skrækkeligt for en konge. Men han havde 2 døtre, Karoline og Vilhelmine, og så fandt han på, at hvis nu Vilhelmine blev gift med en kommende konge, så kunne hans barnebarn en dag blive konge i Danmark. Men ikke nok med det, han havde jo også Karoline, der var lidt ældre, men hun blev sørme gift med Frederik den 6. fætter, som var farbror til Frederik, og han hed Ferdinand. Og så var der 2 muligheder for, at der kunne komme børn, som kunne arve tronen en skøn dag. Det var nemlig de 2 sidste, Ferdinand og lille Frederik. Det var de 2 sidste mandlige Oldenborg. Så det var vigtigt. Men han var kun 17 år, da han blev forlovet Frederik, så nu skulle han altså ud på Europarejsen og kommer helt ned til Schweiz og går lidt på universitetet, og han nåede som end også at blive æresborger dernede, men jeg ved ikke, hvor meget han lærte af det. De rejser også lidt til Frankrig og til Italien, og så er det, at der møder han for øvrigt vores store billedhugger Bertel Thorvaldsen nede, og Bertel Thorvaldsen havde jo allerede modelleret Frederik som barn, og der findes jo byster. Blandt andet kan man jo tage ind på Bertel Thorvaldsens museum og se de her fine byster lavet af lille Frederik som dreng og ung mand. Hjemkommen, så er der stort bryllup, og det ja. Det var jo ikke, fordi de var lykkelige sammen, for det var jo et arrangeret ægteskab. Og det ender jo også med, at Vilhelmine hun blev grundigt træt af Frederik. Han var jo både voldelig, og han var altså ikke så sympatisk. Så det gik ikke. Der var skilsmisse. Og så havde han jo allerede mødt en Louise Rasmussen. Og det skal jeg da lige love for. Det var den rigtige for ham. Men det kunne man jo ikke dengang gifte sig med sådan en. Så farmand, da han blev konge, så siger han, nu skal vi sørge have sønnen gift med en rigtig prinsesse igen. Der er ikke andet at gøre, og de finder også en slægtning nede i Mecklenburg-Strelitz, Marianne, og Frederik tager derned, og der bliver forlovelse, der bliver bryllup, og den her lille Marianne kommer til Danmark, og det blev heller ikke nogen lykke. Så hun vidste jo også godt, at Frederik stadigvæk så den her danser inden for Det Kongelige Teater, Louise Rasmussen, så på et tidspunkt siger hun, nu vil jeg hjem og besøge far og mor i Strelitz, og det gjorde hun, og så vendte hun aldrig mere tilbage. Sådan gik det. Så det er en rigtig trist historie, men så er det jo, at Louise hun kommer rigtig ind i varmen, og bliver for øvrigt, får hun titel af
først baronesse, men da han gifter sig med hende i 1850, så bliver hun lensgrevinde af Danner, og forargelsen var jo kæmpe stor. I har jo sikkert mange af jer set filmen Sørensen og Rasmussen med Bo Lipsen og Margrethe Viby, og den viser jo tydeligt, hvordan befolkningen så på grevinde Danner. Hun opnåede aldrig den popularitet, hun havde ønsket sig, men hun var god for Frederik. Og nu skal jeg jo ikke snakke hele tiden, fordi jeg kan blive ved, men det er jo sådan, det udstillingen sådan handler om, og nu har jeg skrevet hele 9 sider her, og jeg har garanteret udeladt en masse, men det er altså en spændende historie, og vi kommer jo også igennem en 3-årskrig undervejs, så der sker rigtig, rigtig meget i den her tid. Vi skal lige sige en ting, altså Frederik 7. han har fået æren af grundloven, og derfor blev han også kaldt Frederik Folkekær. Men det var faktisk hans far, Christian 8., der sådan havde planlagt den her grundlov. Men han synes, at sønnen skulle have æren, for han var godt klar over, at den her søn ville nok ikke blive så god som kongen. Så der skulle være et eller andet, som gjorde ham populær. Og derfor underskriver han grundloven. Og så må man igen sige, det var jo grevinde Danner og hendes ekskæreste, kongens gode ven, Carl Berling, som var udnævnt til kammerherre også og var hofchef, det var de to, der pressede på for at få Frederik til at underskrive grundloven. Han var egentlig ikke så ivrig på det. Men det lykkedes, og det kan vi jo glæde os af alle sammen her, at vi har fået faktisk et af de første lande, der fik sådan en fin grundlov. Så det er en super historie. Da Frederik den 7. dør, så er Frederik, han har godt nok været large. Han har gennem årene sat penge ind på hendes konto, og den her søn, hun havde, han var jo kommet til England og havde fået et lille gods derovre. Og der sker det, at hun arver jo Jægerspris. Hun arver, Skodsborg, palæet. Og hun har faktisk 2 godser over i Sverige, og hun har også lige Rudbergården gods nede på Lolland. Hun var nok en af Danmarks rigeste kvinder, men hun forvaltede sin arv fantastisk, og det er jo det, der gør, at grevinde Danner i dag, i vores moderne tid, er en populær dame, for hun satte alle pengene til fattige børn i en stiftelse, og så lavede hun en anden stiftelse. Det var til de unge, ugifte piger. De skulle have en ordentlig uddannelse, så de kunne blive ordentlige tjenestepiger. Og det må man sige, det var fantastisk, at hun brugte så mange penge på, og hun byggede jo sit flotte, det der i dag hedder Dannerhuset, inde i København. Og selve Jægerspris er jo stadigvæk en stiftelse for de her børn, og også lavet om til museum, så man kan komme ind og se. Hun ville gerne lave et museum, sådan at folk kunne se, hvordan Frederik den 7. og hende havde boet. Og det er sådan lidt, hun rejste meget, skal jeg lige slutte af med. Og der mødte hun faktisk den her søn, som hun jo i alle årene ikke havde set. Men under sine rejser som enke, der møder hun simpelthen den her søn, de er i Paris sammen og andre steder. Og i 1871, der skal hun på den store rejse, der skal hun til det hellige land. Og der er Carl Berling, ex-elskeren, han er med. Og desværre, da de når Egypten, der dør han. Han bliver sendt hjem i kiste, og hun fortsætter til Jerusalem og til Damaskus. Og så kommer hun hjem til Danmark, og så går der ikke uden et års tid. I 73-74 vil hun på den store Italiens rejse, og i 74, der når hun Genua, og så bliver hun pludselig syg, og der dør hun nede. Og hun bliver så ført tilbage til Danmark, og ligger i dag begravet i en lille gravhøj på Jægerspris Slot i parken, så der kan man komme og kigge på hendes grav. Så det var lidt om de her 2 meget spændende personligheder. Så vil jeg give ordet til Britta Schall Holberg. Og det er jo spændende at bo et sted, hvor Frederik den 7. og grevinde Danner har opholdt sig. Ja. Hansgård var i gamle dage en betydelig ejendom, som dækkede meget stor del af det, det fynske område. Den er nævnt første gang i 1200-tallet, men vi ved, at den er, stedet er betydeligt yngre. Men når det bliver nævnt i 1256, så er det fordi Forborg, borgerne i Forborg får deres borgerrettigheder på Hanskov. Og jeg skal ikke træde rundt i, hvorfor stedet hed Hanskov. Der er mange forskellige forklaringer på det.
Men vi ligger jo altså lige ned til hvad hedder det, Lillebælt, og det er en af forklaringerne er, at Hagen kommer fra havn, om jeg så må sige, og en anden hedder noget, eller stammer fra kong Hagen, som er en af vores sagnkonger. Adskillige konger har jo altså trådt deres skridt på Hagenskov. I 1841, pludselig viser der sig en mulighed for, at staten kan få placeret deres kronprins, som altså var det ulehoved, som vi har hørt, som ikke var så nemt at anbringe nogen steder. Han kom også til Færøerne, hvor han blev deporteret på et tidspunkt, og så kom han til Fredericia på et tidspunkt. Hvorfor de nu skulle trækkes med ham, det ved jeg ikke rigtigt. Det var jo altså noget, som Christian Nottene hittede ud af, og vi har så hørt en lille smule om ham, og jeg skal så prøve at få ham placeret på Frederiksgave på det tidspunkt. Fordi kronprinsen bliver nemlig guvernør over Fyn. Det betød nemlig temmelig meget at være guvernør over Fyn. Det havde Christian den 8. været før Frederik den 7. blev det. Det var en stilling, som var mere end en amtmand. Vi plejer at sige, at det var en amtmand, men det er ikke rigtigt. Fordi, hvad hedder det, Frederik den 7. fik faktisk rådret over, eller hvad skal vi sige, var regent, eller hvad I vil, over det fynske skolevæsen, over det fynske alt muligt landbrug. Hele hytten havde nær sagt, tog han sig af retsvæsen og alt muligt. Så det var en meget stor stilling. Han fik fast bopæl på Odense Slot, men om sommeren så skulle han have et sted at være, og det blev så på Frederiksgave. Og her opholdt han sig i 7 år. Tænk engang, at Frederik den 7. kronprinsen bliver skilt fra kongens datter. Kan I forestille jer en ballade, der må have været blevet ud af det? Jeg kan slet ikke rumme det, altså, når jeg fortæller om det. For det synes jeg da godt nok. Men det er rigtigt, som det blev sagt, at hun kunne ikke hvad hedder det, holde ham ud. Fordi han var et forfærdeligt menneske i virkeligheden. En stor mand, ikke sandt? Sådan en rigtig renaissancefigur. Han kunne lide at ride, og han bandede, og han kunne lide at sove ude om natten, og han gik på jagt, og han... løsløgner var han så også, ikke sandt? Og så han var nok ikke været så forfærdelig nem, og datteren der, hun var en lille sag. Så bliver de så skilt, hvilket jeg synes er fuldstændig vanvittigt. Så bliver han gift senere med en tysk prinsesse, som hed Marianne. Og Marianne var en lige så nips lille dame som den første frue. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke har lært af det. Det gik ikke, det der. Men altså, bortset fra det. Marianne kom med til Frederiksgave i starten og var og boede sammen med Frederik den 7. Der. Men det gik jo også galt. Fordi Frederik var jo altså utro med Louise. Og Louise Rasmussen, som var, som vi hørte her, hun var jo datter af en enlig mor, vaskekone, i sig selv ikke noget særligt, vel? Og så er hun enebarn der, og har jo ingen penge og ingen baggrund eller noget som helst. Men sagen var, at hun og Louise og Carl Berling, som var søn af fru Berling, der har også været en herr Berling, det er jeg sikker på, men vi hører kun om fru Berling. Hvad hedder det? Og så Frederik den 7. Carl Berling, Frederik den 7. og Louise, de farer rundt i Københavns gader og laver balloner, ballade og sådan noget. Mor er sikkert fantastisk. Og det har vi den historie, at Louise og Carl Berling forelsker sig voldsomt i hinanden. Og så ender det jo en dag med, at Carl må til mor og sige, ja, mor, nu forholder det sig. Familien Berling var dem, der startede den Berlingske Avis, ikke? Altså den Berlingske Tiden. Velhavende familie, god familie, som det hedder, ikke? Er god familie, var denne her Carl. Og så må Carl gå til fru Berling og til sin mor og sige, nu skal du høre, mor, det er... Og så ved jeg ikke, hvordan den samtale er foregået, men jeg går ud fra på et eller andet tidspunkt, ganske tidligt i samtalen, har hun sagt, ved du hvad, Carl, hvis det her handler om noget med Louise, så kan du godt glemme det. Og så blev det endnu mere pinligt. Carl bliver nødt til at få taget sig sammen til, ja, mor, det forholder sig sådan, at vi bliver nok nødt til at tage det her alvorligt, fordi det er altså sådan, at Louise venter sig.
Og så er det, at den modbydelige møgkælling, jeg vil simpelthen ikke tilgive hende, og det kunne Louise heller ikke. Hun siger, det der, Karl, det bliver ikke til noget. Og da dette dreng bliver født, så sørger hun for, at drengen umiddelbart efter han er født, bliver taget fra moren, ført ned til en plejefamilie i Sydsjælland, og der kan han blive, og Louise træffer sin søn, da han er 22 eller sådan noget lignende. Og så er det rigtigt, at de slutter deres liv i sydpåerne, så må sige, på et langt senere tidspunkt. Jeg kan sige, at Louise tilgav aldrig Karl, at han var sådan en vatnæse, at han ikke sagde til moren, ved du hvad, mor, nu skal du høre her. Og når jeg ved det, så er det fordi Louise har skrevet, ja hun har skrevet om det, og hun har skrevet masser af breve, hvor hun hele tiden vender tilbage til, hvilken en slapsvans ham der Karl var i det forhold til sin mor. Karl siger til Louise, ved du hvad Louise, når det ikke kan blive os to, så synes jeg, at du skulle tage og kaste din kærlighed på Frederik den 7. og Frederik den 7. kronprinsen. Og se, det går af mange mærkelige grunde meget, meget bedre. Det var ikke fordi, at Frederik var særlig forelsket i Louise, og det var ikke fordi, Louise var særlig forelsket i Frederik den 7. senere Frederik den 7. Men på en eller anden måde, så bliver de altså par. Og han er, som sagt, utro med denne Louise, og hun viser sig jo at blive, jeg vil påstå, at Frederik den 7. han har fået det image, han har fået, så er det hendes skyld. Hun var en begavet, dygtig pige, som vidste en forfærdelig masse og kunne hjælpe ham utrolig meget. Men se, hun var jo ikke fin nok. Hun var ikke fin nok til København. Det er rigtigt, som du sagde. Det var jo forfærdeligt i København at have sådan en historie kørende. Louise snuppede lejligheden, da Frederik siger, ved du hvad, nu er Marianne, som han nu var så var blevet skilt fra, som boede på Hanskov i starten, eller på Frederiksgave i starten, da hun var væk, så siger han, ved du hvad, kunne du ikke komme over til mig? Men se, hun var jo ikke fin nok til at bo på Frederiksgave. Og derfor lejer hun et værelse nede i skovløberhuset, eller hvad hedder det, hos dyrlægen, nede i enden af en af vores marker, hvor der ligger et prægtigt gult bindingsværkshus den der i dag, og hvor familien Plum i øvrigt har hørt til, dyrlægen hed Plum. Hun lejer et værelse dernede, ude i mit badeværelse, nede på første sal, der havde Frederik den 7. sit, siden af Frederik den 7. kronprinsen, han havde sit skrivebord stående ved vinduet. Jeg har nogle vidunderlige billeder af, hvordan toilettet var indrettet dengang. Det var ikke toilet, det var hans kontor. Og så kunne han kigge ud, og så kunne han se ned til denne dyrlægebolig. Og så ved jeg ikke, for der var mobiltelefonen ikke rigtig opfundet. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det er foregået. Men nede hos ham, der ejer nu, det er en ejendomsmægler, som ejer dyrlægeboligen nu, han har altid et lys tændt. Og det er af historiske grunde, fordi de på en eller anden måde må have morset til hinanden, at nu kan du godt komme, for nu er alle de fine gået. Og så kom Louise op, og så har de sikkert hygget sig der. Og det, der er interessant, det er, at i vores spisestue, det har hun skriver hun om her, du kan altså tro, at Frederik, han nyder at være her. Og nu har jeg fået lært ham at gå i vandet i Lillebælt. Han er også blevet tynd. Han spiser blomkål og andet grønt. Altså, er det moderne det her? Ja, og så fortæller hun om, at nede... Og så ved I i dag, der er der en ganske, du ved, i dag er der en ganske særlig dag. Fordi der fejrer Frederik sin fars Christian den 8. fødselsdag op i spisestuen. Og de morer sig, det kan du tro. Og hvem skriver hun så brevene til? Alle brevene, så godt som alle breve, er skrevet til Carl Berling. Hele livet igennem. Og hun skriver om til Karl, du må endelig komme og se. Frederik ser så godt ud efterhånden. Han er blevet en helt anden, men i dag er han på jagt. Hele historien om, hvordan Frederik, hans dagligdag går, den er beskrevet i hendes breve til Berling. Din hengivende Louise.
Og så gerne garneret med, jeg har ikke hørt fra dig i flere dage, men der er vel ikke sket der noget. Og han skriver tilbage til hende, det er fuldstændig det samme, fordi sagen er, at mens alt det her, inden det her foregik, så ved I, at hun blev balletdanserinde, det var ikke bedre. Altså nu var hun lidt tyndere end på de billeder, I ser af hende, tror jeg. Men en af de der store billeder, hvor hun er på tiden, hvor hun er på Frederiksgave. Men hun var til tyndere, havde han sagt i starten. Men hun var balletdanserinde, det var heller ikke godt, vel? Og så blev hun modehandlerske. Og hvem sørgede for at betale hendes rejse til Paris, sådan så hun kunne købe stoffer ind? Hvem købte stofferne for hende? Det gjorde Carl Berling. Men han var ikke gift med hende, han var ikke forlovet med hende, han måtte ikke få hende, men han holdt hende, om jeg så må sige, hele livet. Det vil sige, at det trekantsdrama der, det har foregået i hvert fald i de 7 år under ikke helt respektable forhold, vil jeg sige, mens de boede på Frederiksgave. Jeg er sikker på, at når Berling og Carl Berling og Louise fandt sammen følelsesmæssigt, men senere altså også på mange andre måder politisk, så var det fordi, de havde lidt den samme politiske forståelse for, at vi bliver nødt til at gøre noget for folkestyret, altså for folket, om jeg så må sige. Frederik den 7. selv var nemlig ikke spor interesseret i at underskrive den grundlov. Han kæmpede faktisk kraftigt imod. Derfor havde han ét krav til, at den grundlov skulle underskrives. Og det var, at den blev underskrevet på Louises søns fødselsdag den 5. juni. Og grundloven er underskrevet på Odense Slot, desværre ikke hos os, men på Odense Slot. Og det er jo helt fantastisk, en fantastisk historie, som jeg skal slutte med at fortælle, at vi har jo en fortegnelse nede hos os om, hvad der stod af møbler på Frederiksgave under de to menneskers ophold der. Og da de så bliver, grundloven bliver underskrevet, og Frederik den 7. bliver konge, så skal de jo flytte, og de flytter til Jægerspris, som det blev sagt, fordi hun ikke kunne holde ud, og fordi københavnerne ikke ville acceptere hende. Og derfor måtte hun have et sted, hvor hun havde et fristed, ligesom hun havde haft på Frederiksgave. Og så sker der jo det, at Frederik skal flytte, de skal flytte, og så står flyttelæsset der udenfor, og finansministeren, eller hvad han nu hed på det tidspunkt, han hører om det her, at Frederik og Louise er ved at flytte. Og så siger han, hør, hvad er det, der foregår? Ja, jeg flytter. Jo, men jeg flytter mine møbler. Deres møbler. Det er ikke deres møbler. De er klar over, at de har underskrevet en grundlov her forleden dag. Så nu er det statens møbler. Ja, ikke sød. Men møblerne blev altså flyttet alligevel, og de endte i deres pris, og hun fik sit børnehus og alt det der, og lavede den der fine liv der. Det er en fantastisk historie. Jeg ved ikke, hvad vores medier vil få ud af den i dag, men moderne er den i hvert fald. Og så skulle snoren klippes til årets udstilling. Det er mig en stor glæde at åbne udstillingen her. Jeg håber, I får rigtig held og lykke med den. Det håber jeg. Ja. Og jeg glæder mig til at komme tilbage. Ja, det er rigtig dejligt. Ja. Sådan. Så skal vi jo ind og kigge lidt på det forskellige. Men folk til mig ulatter, der er Hvor mange billeder har du? 500.
I Dagmarsalen var der kaffe og prinsesse Marie lagkage.